Hej, jeg hedder Leif. Og jeg hedder Eva, og vi er fra Social Selling Company. Det er jo ved at være sommerferie. For nogens vedkommende, der er I måske allerede gået i gang med sommerferien, men i hvert fald så her, hvor vi skyder den her video, der er vi lige på indgangen til sommerferien. Og i den sammenhæng tænkte vi, at det blev meget relevant at komme til at snakke lidt om, at sommerferien faktisk er et fantastisk tidspunkt til at blive mere synlig på de sociale medier, og specifikt LinkedIn, som den her video handler om. Hvordan kan det være, Eva? Hvordan kan man blive mere synlig, når nu folk de er på ferie, de er væk fra arbejde og sådan noget? Jamen, der er jo selvfølgelig måske færre folk, som poster, så jo færre, der poster, jo nemmere er det at blive synlig i ens netværk. Ja. Og så kan man også tænke på, at dem, som har ferie, hvis de ikke poster så meget, så har de måske faktisk bedre tid til at sidde og lige være lidt på de sociale medier, selvom de skal være sammen med familien. Men ja. Der er jo altid noget tid på dagen, hvor man måske lige skal følge lidt med i, hvad der foregår. Ja, og man kan sige, at det handler jo om, uanset om du er på ferie eller du er på jobbet, så er der jo som regel, med mindre du sælger is, så er der som regel lidt mindre at lave her i den her periode. Og hvis du nu er på job, så kan man sige, at det vi er, og i hvert fald oplever, det handler jo lidt om, at når der nu er lidt mindre gang i den i forhold til kunder, der ringer og sådan ting, så har vi også mere tid til at være lidt mere, vi går i hvert fald mere i dybden med LinkedIn. Vi sidder lidt mere og kigger på tingene. Vi sidder måske og følger lidt mere med, hvad der er for nogle artikler, der rører sig, hvad der sker i netværket. Ja, har bedre tid i hvert fald. Ja, simpelthen bedre tid. Og det samme er jo så også, og det er jo lidt det, Eva var ude efter, at selvom man sidder ved poolen, så har jeg i hvert fald set feriebilleder på nogen, hvor de har deres iPad med ned ved poolen, ikke i vandet, men ved siden af, hvor de jo så måske har tid til at læse nogle artikler, de normalt ikke har tid til. Ja. Altså, folk er jo ret tit på Facebook på ferien, det må vi jo nok indrømme. Ja. Og så er der jo selvfølgelig nok også nogen, der lige kommer til at kigge op på LinkedIn. Ja. Så derfor så er det en rigtig god idé at være aktiv på LinkedIn, hvis du er tilbage på kontoret. Ja. Ja. Vi oplever selv på vores, eksempelvis vores podcast, men også på vores website i hele taget, at vi faktisk ser en øgning i trafikken. Mm. Jeg har ikke set tallet endnu selvfølgelig for i år, fordi sommerferien er ikke gået. Men sidste år oplevede vi faktisk 30% flere downloads i løbet af juli måned, og det tror jeg hænger sammen med, at folk de måske lige skal have 5-6 episoder med, inden de skal ned og holde ferie nede i Tønder eller i Rom, eller hvor den nu kører ind. Ikke? Ja. Så vi har faktisk lavet fire tips, fire ting, som du med fordel kan gøre her i sommerferien. Og hvad er det for fire ting, man gør med fordel, Eva? Jamen, den første ting, det er helt klart fortsæt, hvis du allerede gør det, med at skrive statusopdateringer. Hvis ikke du gør det, så vil vi jo anbefale, at du kommer i gang med at skrive statusopdateringer. Det er jo sådan, hvad foregår der lige nu? Mm. Hvad har du gang i her i sommerferien, hvis du er ude og besøge nogle spændende mennesker, eller du måske er på et eller andet seminar eller webinar eller et eller andet, hvor du lærer noget nyt? Så smid en statusopdatering om, hvad det er, der foregår i din verden. Ja. Og et forslag til en god statusopdatering kunne faktisk være, at du begynder at invitere nogen i dit netværk til et kaffemøde. Brug lejligheden her i sommer, hvor der netop er lidt mere stille, til at komme ud og møde netværket, ud og høre, hvad de laver, hvad de har brug for din hjælp til måske. Så det kunne være en af statusopdateringerne. En anden ting, jeg lige vil nævne, når vi taler omkring statusopdatering, det er at huske den her, hvor det er jo noget, der er tidsaktuelt, det er noget her og nu. Tag gerne kollegaer, kunder, hvem du nu er ude at besøge, hvem du gerne vil nævne i den her sammenhæng. Det kan også være en company page. Så det er sådan en lidt tidsaktuelle ting, du skal. Og hvad skal man også huske, når man laver en statusopdatering, Eva? Så er det også en rigtig god idé at huske at have et billede på. Gerne et, der har noget stop-effekt. Det kan også være en video. Hmm? Men i hvert fald altid husk at have et billede, når du laver en statusopdatering. Ja, rigtig god idé. Ja. Yes. Og så også lige en ting, hvis man tager billeder, altså hvis du tager billeder med dit kamera, så husk at holde det horisontalt. Så er i hvert fald over for LinkedIn, at de mere venlige til at vise hele billedet, end hvis man laver det på den anden led. Ja, så det de kan godt have blivet lidt mere flinke til, i hvert fald på personprofilerne, og æde lidt mere skæve formater, kan man sige. Og et godt lille husketip, det er, at hvis du nu forestiller dig den måde, dit fjernsyn hænger derhjemme på, så ved du i hvert fald, du er nogenlunde på ret spor. Ja. Ja. Så det var den første ting. Ja. Tip nummer to, det handler simpelthen om at komme i gang med at begynde at skrive de her LinkedIn-blogindlæg. Det er jo i modsætning til statusopdateringen, så er det de her, hvor de skal være helst minimum 300 år, for at de bliver opfattet som en ekspertindlæg. Ikke så meget lige i første gang af alle mulige andre, men af Google. Et pulsindlæg bliver nemlig Google-indekseret. Og så plejer vi at sige op til 600-700 ord, og det handler jo lidt om, at selvom folk har mere tid på LinkedIn i sommerferien, så gider de ikke sidde og læse dig i kvarter eller 20 minutter og sådan noget. Så minimum 300 ord. Op til 600-700 år. Ja, og det skal jo være et ekspertindlæg, altså ikke en statusopdatering, men noget, som du har kendskab til, noget af det, som du arbejder med, noget af det, som er din ekspertise. Ja. Så sørg for at dele ud af det i din blog. Man kan sige, en god måde at få lavet nogle gode blogindlæg på, det handler simpelthen om, lyt nu til dine kunders problemer og udfordringer. Hvad er det for nogle ting, de kæmper med? Hvad vil de gerne vækste med? Hvor vil de gerne bevæge virksomheden hen? Og så simpelthen lave nogle blogindlæg ud for det.
Og vi har faktisk lavet et blogindlæg omkring det her. Vi skal nok linke til det her i forhold til selve videoen, ja, hvor vi går lidt mere i dybden med den. Og der er nemlig blandt andet også en guide til, hvordan du så skriver det her blogindlæg, fordi det er en god idé at bygge det op efter en bestemt skabelon. Men den vil vi ikke trætte med her i videoen. Den kan du se på i blogindlægget. Ja. Men i det hele taget, tænk lidt over, hvad folk de googler. Hvad er det, de søger af information? Ja. Det kunne også godt være noget, du skulle skrive om. Og så kan man sige, når du nu er i gang med at skrive, så lad være med at skrive bare et blogindlæg. Sørg nu for at skrive 2, 3, 4, 5 ja, stykker, for du kan jo lige så godt lægge nogen i kakkeloven til, at du poster i løbet af juli, løbet af august, måske også september. Mm. Og hvis du kan lave 1-2 blogindlæg, du poster per måned, så er du ved at være rigtig godt kørende. Ja. Og her i sommerperioden, der kan du måske få masseproduceret et par stykker, måske 1 eller 2 om ugen i en periode, 2-3 uger, så du har nogen på lager. Ja. Ja. Tip nummer 3, Eva. Det handler om firmaprofilerne ude på LinkedIn. Altså, find ud af, hvad for nogle kunder du har. Hvem er det, du arbejder sammen med? Er du inde og følge deres company pages ind på LinkedIn? Mm. Hvis ikke du gør det allerede, så er det en rigtig god idé at lige gå ind og trykke follow. Mm. Så man ligesom kan holde øje med, hvad foregår der hos de her virksomheder. Godt skal der ikke sker så meget her hen over sommeren, men i hvert fald, når du kommer tilbage på kontoret, at du så ved, hvad det er, de laver. Om de udvider eller ansætter nye folk, har nye produkter, hvad der er. Ny ledelse, ja, ny domicil, whatever. Ja. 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 Så det er et hurtigt lille tip. Ja, og man kan sige, for at følge op på den, så kan man sige, du kan måske også gøre her i løbet af sommerferien, så løb lige kundelisten igennem, og så se, om du rent faktisk følger alle dine kunders company pages. Altså, ja. Og som siger, Eva siger, ind og led, søg, tryk follow, så du helt automatisk får serveret deres opdateringer i din nyhedsfeed. Ja, altså jeg vil sige, de fleste virksomheder har efterhånden en company page. Det er ikke alle, der er aktive, men de fleste er også begyndt at blive aktive. Så det er i hvert fald et godt sted at få noget information. Ja, og så for at runde af på den, så kan man sige, at du kan jo det hele tiden altid huske at lige kunne og kigge på company pagen, inden du skal til et møde hos en kunde. LinkedIn er faktisk rigtig godt til mødeforberedelse, både når at kigge på de personer, du skal til møde med, og på deres firmaside. Ja. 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 Og så mangler vi lige det sidste tip. Det sidste tip. Ja, ja, det fjerde tip og sidste tip, det handler simpelthen om, at du også skal bruge tid på at give nogle anbefalinger. Og det handler jo lidt om dels at vise noget god karma, dels om at give et anerkendt klap på skulderen til en person i dit netværk, som du synes har lavet en god indsats med nogle ting. Og det handler jo lidt om, at du prøver at se igennem, er der nogle leverandører, nogle samarbejdspartnere, nogen, der har hjulpet dig. Jamen, så anerkend det ved at lave en LinkedIn anbefaling. Eva, hvad skal en LinkedIn anbefaling, sådan en lynhurtig indhold? Ja, men det er 4 hurtige ting. Altså, hvad gik opgaven ud på? Hvordan blev opgaven løst? Hvilken værdi fik man ud af den? Og vil man anbefale personen igen? Til andre, som har lignende udfordringer eller står over for de samme ting, de skal igennem. Mm. Ja. Ja. Så kom jeg med at skrive nogle anbefalinger. Det er jo ikke, fordi du skal skrive 10. Du kan jo starte med at lave 1 eller 2. Og som jeg sagde før, det giver noget karma, det giver noget penge i banken, det giver noget opmærksomhed, og det giver noget anerkendelse af en person, når du trods alt giver det her. Ja. Ja. Så hvis vi lige repeterer, Eva, de 4 ting, man kan gøre fra kontoret eller fra poolen. Ja, det kunne også være fra poolen. Ja. Men i hvert fald så er det statusopdateringer. Kom i gang med at skrive blogindlæg. Følg de der firmaer ud på LinkedIn. Mm. De firmaer, hvor dine kunder er. Og så til sidst er give nogle anbefalinger til nogle af de personer, som du har arbejdet sammen med. Ja. Ja. Så pøj med at være mere synlig på de sociale medier, og specielt LinkedIn her i den kommende tid. Og så også rigtig god sommerferie, hvis du ikke er nået dertil endnu. Ja. Vi høres i hvert fald lige pludselig. Det gør vi. Hej. Hej.